Hardcore. Den håber jeg heller ikke, du er med i den her. Men jeg håber selv, jeg er med i den. Altså, du ved jo godt, jeg kommer først ind, end du gør, ikke? Ikke stå fucket op. Hvad hvis du har fucket op? I fuck nothing up, se. What the fuck? Har jeg glemt at trykke? Jeg tror, jeg har glemt at trykke acceptere. Okay. Ja, jeg har glemt at acceptere al den tid. Jeg har bare glemt at acceptere. Du kan man ikke også sådan et eller andet sted, hvor man ikke skal e-mail accept lortet egentlig? Nej. Okay. Fuck, jeg håber jeg vinder den, dude. Kryds fingre for mig, kryds fingre for mig. Du skal kraftigt ikke trykke accept nu, dude. Fordi så kommer du bare med i den her. Jeg håber ikke. Det gider jeg ikke have. Det er min chance til 0,04. Har du en chance? Ja, 0,04. Hvis du vinder det ikke, så giver du mig bare hele lortet. Jeg giver dig ikke en skid, dude. Så fedt er det hele lortet. Alt det her fucking og vinder, så er jeg tabt. Det er jo alt det, jeg har tabt på åbne cases. Ja, jeg har sagt, du er dum. Jeg har også sagt, du er dum. Nej, du har du ikke. Nu har jeg. Du sagde, jeg var crazy. Nej, jeg er fucking med! Jeg er 40%, jeg er 40%. Jeg sagde det til dig, jeg sagde det fucking til dig. Nej! Jeg håber jeg vinder. Dude, hvis jeg vinder, så får du dine ting tilbage. Du ved da ikke, hvad jeg har. Okay, det ved jeg. Kom nu, vind nu. Ja, en af os. Kom nu, Frederik. Vi krydser fingre. Kom nu, bare en af os, du. Fuck, man, jeg... Hvad er din chance? Hvad er din chance? Jeg 20, 26. Nej! Men fuck er det? Han har bettet meget i starten. Rip skins.